Og jeg kunne godt tænke mig at lige få dig til at tænke på her, mens at det sidste de dumper ind. Om der er noget, som du har noget, som du drømmer om at gøre, noget, som gør dig glad, som du godt kunne tænke dig at gøre til enten til dit arbejde, eller noget, du godt kunne tænke dig at gøre, som du kan mærke i dit hjerte, at det er bare noget, du skal. Men enten du gør det ikke rigtigt, fordi du føler dig ikke klar i den, fordi du ikke har tid eller penge nok, fordi du ikke er klog nok, der er lige en ekstra uddannelse, du skal tage, eller ja, du føler dig ikke sådan rigtig klar. Måske er drømmen langt væk, måske er den tæt på, måske kender du allerede de første to skridt, som du skal tage. Men hver gang det bliver sådan lidt for konkret, og du sådan skal til at tage det, så trækker din næse sammen, og du eller også kommer der noget i vejen, og du får det aldrig gjort. Men kom lige i tanke om du har sådan et drøm et eller andet sted, og så skriv det i chatten, jeg vil rigtig gerne høre om det. Og så kigger jeg på dem til sidst. Det er sådan med det her webinar, jeg svarer på spørgsmål til sidst, og kigger så også på dine drømme der til sidst. Jeg vil rigtig gerne se dem. Men for at mit billede skal være fuld skærm, så man kan ikke have chat og fuld skærm på samme tid åbenbart. Det er sådan lidt mærkeligt. Jeg er stadigvæk ved at prøve forskellige webinar-platformer af for at se, hvad der kunne være mest optimalt at bruge. Men ligesom vi skal snakke om i dag, det er selvværdet. Og det som egentlig, det som din drøm, det afhænger af, at du tager det første skridt og virkelig begynder at gå efter det. Det er jo tre ting, ikke? Fordi det er jo for det første er det selvværd, det er det, som vi skal snakke om i dag. For det andet er det jo vanehjernen, som gerne vil have dig til at være inde i den her kasse. Og det er vanen, og det er det, der er trygt, ikke uden for den. Du skal ikke ud uden for den. Altså vanehjernen vil jo bare have, at du altid gør det samme, og altid spiser på samme måde, altid har samme forhold til dine børn og din mand og din mor og alt det der. Der er ikke noget, der må ændre sig. Din krop må heller ikke ændre sig. Det er også det, der gør, at du ikke bliver, at du sådan nogenlunde har samme tilstand i dit liv, at du ikke bliver mere usund, du bliver heller ikke mere sund. Hvis det sker, så er det fordi, der sker nogle generelle ændringer i dit liv. Og den tredje ting, det er så kodninger. Det er det, der gør, at hvis du koder til, at dit arbejde skal være hårdt, så vil det at lige pludselig begynde at gå efter din drøm og nyde det, du laver, og tjene penge på den måde, det vil sådan føles som snyd og vil vække noget skam, og det vil være ubehageligt, og så vil du stoppe med det igen. Det er blandt andet det, jeg har oplevet. Nå, men i dag skal vi altså snakke om selvværd. Og grunden til, hvis du har et dårligt selvværd, eller hvis det har noget med selvværd at gøre, at du ikke lige tager det første skridt efter din drøm, hvis nu for eksempel er, ja, så er det fordi, du ikke helt synes, at du fortæller det for eksempel. Det har jo noget med selvværd at gøre. Du ikke lige er god nok. Og det er jo sådan, uanset hvad det er for en drøm, at vi har, så for at fuldføre eller for at gå efter en drøm, så har det jo altid noget at gøre med, at vi skal ud og møde nogle mennesker. Enten som første skridt, andet skridt, måske tredje skridt, men vi skal altid ud og møde nogen og tale med nogen og samarbejde eller et eller andet, på nogle aftaler i hus. Eller behandle nogle mennesker. Og hvis man er sådan en som mig, der er bange for mennesker, så er det at komme tilbage til sig selv, som er en af de ting, jeg kommer til at snakke lidt om i dag, i forhold til de redskaber, jeg giver dig til at øge dit selvværd. Så er det en rigtig god ting, så kan det faktisk øge selvværdet fra dag 1, fra øjeblikket, ikke? Ja, kom tilbage til selvtrækværet, i stedet for at være ude i alle andre, så lige komme hjem til sig selv, rigtig godt fif. Og det er jo noget, som man kan træne sig til at faktisk at have med sig hele tiden, i stedet for at kun at være noget, som man gør, når man lige husker på det. Nå, men min baggrund, det er,
Altså, jeg er jo ikke psykolog, så hvem er jeg til at tale om selvværd? Altså, jeg vil sige, at jeg har gået vejen selv, og jeg interesserer mig for det, der virker, og for det, som jeg har set virke på rigtig mange mennesker. Og der, hvor jeg har fundet det her, det er jo, fordi jeg har forskellige baggrunde. Jeg har en kandidat i human ernæring, og jeg er holistisk detox coach ved Pernille Lamour, og så har jeg taget buddhauddannelsen ved Sten Kofoed, som er sådan en et års intuitionstræning blandt andet. Og der, hvor jeg har lært, der hvor mit selvværd for alvor er taget til, jeg startede mit selvværdsarbejde for 8 år siden i 2007, og det var altså som holistisk detox coach ved Pernille Lamour. Og dengang der tog jeg ikke uddannelsen som coach, dengang der gik jeg bare på hendes detox til livforløb. Og det var egentlig det, der startede med at ændre det. Og coachuddannelsen, den har egentlig bare givet mig det, at jeg kan hjælpe andre også med at gå samme vej. Og i princippet så handler det om den uddannelse om at slippe de ting, der dræner en, og tage det bedste, og fylde sig med ting, der nærer en. Ikke? Ja, så har jeg ligesom blandet min humane ernæring, og så coachen der, og så arbejder med vaneændringer, som er i det hele taget også er uddannet på universitetet. Især fødevareafhængighed. Nå, men det er så min baggrund. Så jeg går altid op i det, der virker. Så jeg er ikke sådan, jeg synes ikke, det er så vigtigt, det der med den teoretiske baggrund. Det har jeg fået masser af på universitetet. Det har jeg sådan lidt fået nok af. Jeg synes ikke rigtigt. Altså det, der virker, det er altid at gøre og praktisere tingene. Det hjælper ikke at få tingene at vide. Så det, jeg arbejder med, det er virkelig at praktisere de her ting og implementere dem i vores liv. Så selvværdet virkelig vokser. Fordi hvis man gør det, hvis man bruger de her ting, som du får at vide i dag, nogle af de her ting, som du får at vide i dag, så vil dit selvværd vokse. Hvis jeg må komme med en sammenligning. Jeg synes jo, at for mig, det er sådan lidt personligt det her, men for mig, der kan det med selvværdet, eller hele den her proces i livet, selvværdsprocessen, den kan sammenlignes med en parfume. For mig er den bygget op i 3 lag. Der er overtonen, det er den, når man lige åbner parfumeflasken, så er det de flygtige dufte, man kan dufte. Den første duft, sådan førstehåndsindtrykket i de første 5-10 sekunder. Så kommer mellemlaget, mellemtonen, det er så den duft, som overordnet præger parfumen, og som når man sprøjter parfumen på sit tøj, så er det det, man kan dufte i længere tid. Så er der basen, den nederste grundlæggende tone, som hele parfumen er bygget op omkring som fundament. Og nu vil jeg lige sige, hvad jeg mener med det i forhold til selvværd. Den første overtone, det er sådan den der, det er sådan det overfladiske selvværd. Hvordan virker jeg udad til, eller hvordan har jeg det sådan umiddelbart lige nu? Og der er altså nogle af de her ting, som jeg vil dele med dig. For eksempel det her med at lige at vende tilbage til sig selv. Træk vejret, og i stedet for at være ude eller andre mennesker og tænke, hvad de tænker, hvad skal jeg nu sige? For nu siger hun det, og så hvis jeg skal lyde klog og ikke alt for dumt, hvad skal jeg så sige? Og så træk vejret og kom tilbage til mig selv. Mærk min mave, mærk måske mit hjerte, mærk min lår, eller find et eller andet sted på kroppen. Bare, eller mærk mit åndedræt, et eller andet sted, hvor jeg bare ligesom er hos mig selv. Og så gå efter den følelse, der føles bedst i mig. Altså hvis jeg ikke kan lide at være i det her selskab, så bliver jeg lynhurtigt klar over. Ej, det føles altså ubehageligt. Det føles som om, jeg skal præstere her. Så jeg går lige hen til de andre, hvis det er for eksempel til et selskab eller til en fest. Ikke? Så på den måde er du hos dig selv, og allerede der begynder du faktisk i nuet at reagere på dit selvværd. Du begynder at gå efter det, der føles bedst. Og sådan er selvværd faktisk defineret. På den måde, at de folk med selvværd, de undgår lidelse. Og de folk med lavt selvværd, de bliver og finder sig i det. Finder sig i nuet. Jeg tror måske, det skal være sådan, det ved jeg. Men dem med højt selvværd, de smyger altså udenom, og de går faktisk efter den følelse, der har. Så det er sådan en af de første overfladiske ting. Når du så praktiserer det her, og bliver ved med at praktisere den her overfladiske gode selvværd, det er jo ikke overfladisk, det er jo meget, meget dybt og meget spirituelt i det hele taget at komme tilbage til sig selv, ikke, at være i nu.
Når du bliver ved med at praktisere, det har fået lidt mere under huden, og ligesom begynder at praktisere nogle af de andre ting, jeg giver dig i dag, eller hvad du ellers, hvad man ellers kan arbejde, hvilke ellers andre måder, man kan arbejde med selvværd på. Når dit selvværd så begynder at blive bedre og komme ned i hvad hedder det, det jeg kalder, eller det man kalder mellemtonen, når man skal sammenligne med parfumerne, parfumens opbygning. Mellemtonen er jo sådan det, der generelt præger hele parfumen, og i selvværdet, når du er der med dit gode selvværd, så vil det være sådan, at dit liv begynder at blive præget af det her bedre selvværd, at du begynder at tage vigtigere beslutninger ud fra det, du begynder at vælge uddannelse ud fra et godt selvværd, hvad der virkelig føles godt for, at begynde at vælge arbejdsplads, måden at tjene penge på, relationer. Du begynder også at sige fra over for dine børn, hvis du har længe har været sådan en, der har ladt dine grænser blive overtrådt, og du altid har været familiens pleaser. Så begynder du altså at stille krav og sige fra, ligesom reagere, og hele dit liv begynder ligesom at forme sig efter det her. Efter det her bedre selvværd, og så er du altså, så er du der, ikke? På mellemniveauet. Så kommer vi til basen, den grundlæggende tone, og der er altså ikke helt sikker på, at det overhovedet kan lade sig gøre at ændre noget der. Det er sådan, eller det ved jeg heller ikke, om det er så relevant at beskæftige sig med, det er sådan, at vi som meget små får dannet vores selvværd, men også vores, altså som, når vi er 3 år, så har vi allerede grundlagt vores reaktionsmønstre. Det vil sige, når vi allerede er 3, så er det allerede der, at det er blevet bestemt, hvordan vores reaktionsmønstre er, når vi bliver presset, om vi så er sådan nogle, der trækker os og stivner, eller om vi er sådan nogle, der går for struben og angriber. Så den personlighedstype er allerede grundlagt, når jeg er 3 år gammel. Og det er selvværd, altså højst sandsynligt også. Det er i hvert fald, det bliver grundlagt meget, meget tidligt i vores liv. Og den måde, det egentlig bliver grundlagt på, det er, at jo mere, at vores forældre, de elsker og accepterer os, sådan som vi er, jo højere vil vores selvværd være. Og det er en ting. En anden ting er, at jo mere opmærksomhed, tid og nærvær, vores forældre giver os, jo mere synes vi, at vi er værd. Jo mere opmærksomhed, tid og sådan noget, synes vi, at vi er værd, når vi bliver voksne. Og det har også noget med selvværd at gøre, hvor meget jeg fortjener og sådan ting. Så det var lidt om, hvordan selvværd og det blev grundlagt. Og det der med reaktionsmønstrene, det med, om man fryser, når man bliver presset nok, så vil reaktionsmønstret altid være det samme. Det, som der kan ændres på, det er reaktionsevnen. Det vil sige, jo mere du øger din bevidsthed, f.eks. ved meditation eller motion, der vil du øge din bevidsthed på sådan en måde, at du er mere bevidst omkring dine reaktioner. Ikke? Du kan sådan i højere grad træde et skridt tilbage, i stedet for bare at reagere. Og sådan vil det også være med dit selvværd. Fordi normalt, så hvis du bliver presset nok, hvis du virkelig er der, hvor du er så presset og ikke har overskud til at træde skridt tilbage, men reagerer på ryggraden, så er den personlighed, altså bliver den hængende på dig resten af dit liv, om du for eksempel, om du går efter struben, eller om du trækker dig. Og det vil jeg tro, sådan må det jo også være med selvværd. Jeg ved jo også godt selv, at inderst inde, hvis jeg lige får modstand nok, eller så tror jeg stadigvæk på, ej, det tror jeg altså ikke, det er så god nok til, det fortjener jeg ikke. Hvorfor? Det må jeg da ikke. Altså, nu har jeg begået hybris, altså, det ikke også, sådan kan jeg stadigvæk godt have det. Og det er jo kun en overbevisning. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde kommer af med den. Jeg har ikke tænkt mig op på nogen måde at kende og give efter den, fordi det er ikke virkelighed. Det er bare en eller anden form for kodning. Og nu bliver det jo komplekst, ikke? Fordi kodning selv er what? Og hvis en kodning selv er den, så vil det godt laves om. Men jeg er ikke, altså på den måde er jeg jo ikke ekspert. Men jeg kan godt få dig ud af et dårligt selvværd.
Jeg vil lige sige, at jeg svarer så. Det har jeg vist sagt, at jeg vil svare på spørgsmålet til sidst. Ja. Jamen det, som jeg egentlig vil starte med, det er jo selvfølgelig bare, vi vil dele tre ting med dig i dag, hvordan du kan øge dit selvværd. Tre konkrete værktøjer til, hvordan du kan øge dit selvværd. Og jeg vil sige, at udgangspunktet for alle tre skal være, at det skal være en nydelse, og du skal gå efter den bedste følelse inde i dig. Så de skal aldrig nogensinde være give anledning til nogle af de her tre ting og stå der selv oven i hovedet. Så hvis du ikke gør det, så vil du bare sige, ah, det er okay. Hvis du sådan går efter den følelse, der giver dig mindst modstand og som er mest rar. Det er meget vigtigt. En anden ting, som er rigtig vigtig, som også giver dig den her rare følelse forhåbentlig, er udgangspunktet. Jeg er præcis, som jeg skal være. Det udgangspunkt er meget vigtigt, og det er meget vigtigt i forhold til al vaneændring også. Fordi det der udgangspunkt er med, at jeg gør noget forkert, jeg er nødt til at ændre mine vaner, fordi det, jeg gør nu, er forkert. Det virker ikke, fordi med det udgangspunkt vil du altid ende op med at have noget, som er forkert, og som igen skal ændres. Så du kan lige fra starten, lige så godt fra starten på den her intention eller udgangspunkt, at jeg er præcis, som jeg skal være. Fordi det giver dig lyst til at få det endnu rarere og blive endnu mere kærlig over for dig selv. Og ligesom, til den måde, du ligesom får lyst til at ændre dine vaner på, fordi du har lyst til noget bedre, og ikke fordi du gør noget dårligt, som du skal væk fra. Første ting, som jeg vil dele med dig i dag, det er egenfornemmelse. Og egenfornemmelse er rigtig vigtig, fordi du skal jo kende dig selv. Hvis du ikke kender dig selv, så er det, at du har svært ved at sige til og fra. Og det har meget med selvværd at gøre, det her grænsesætning. Egenfornemmelse, det er noget, du har fået svækket. Eller det er noget, vi har fået svækket ved for eksempel som børn. Når vi har fornemmet noget, og vi har utrolig gode fornemmelser. Vi kan godt utydeligt mærke, hvad der er sandhed, og hvad der ikke er sandhed som børn. Og den har vi fået svækket, hvis så vores forældre, som vi ved, at de ved alt, når de så er uenige med os, eller sådan, når vi mærker noget og siger det til dem, og når de så siger, når de benægter eller skammer sig over det, eller skammer os ud over, fordi de skammer sig over det, vi har sagt, og sådan fuldstændig benægter og sådan. Og så tænker vi, så får vi den der, så må der jo være noget forkert med mig, jeg ikke kan mærke, så mærker forkert. Derfor vi, det er en stor grund til, at vi får svækket vores egen fornemmelse. Og så generelt samfundet opfordrer jo ikke lige frem til, at vi skal følge vores fornemmelser og vores sådan, indre sandhed og intuition. Det opfordrer jo meget mere til logiske sammenhæng i skolen og så videre, hvilket der heller ikke noget i vejen med, men der skal ligesom være en balance, ikke? Og det er der ikke rigtigt. Så egenfornemmelsen er vigtig, for at du ligesom kender dig selv og kan sige til og fra. Det er ligesom altså hvis du har en svag egenfornemmelse, så vil du ikke sådan, ligesom stærkt kunne stå i dig selv, og selvom du så vil sætte en grænse, så ved du, så det at du ikke helt ved, om det er rigtigt eller forkert for dig at sige fra, det vil gøre, at du har rigtig svært ved at sige fra. Og i og med, at du ikke har klare grænser, det kan være omkring dig at mærke, og så er det, at det bliver måske stygt og kynisk at sige fra, eller at du, og samtidig så vil folk jo bare plage og træde over og vade på dig og sådan noget, ikke? Hvis man har en svag egen fornemmelse. Man ikke rigtig ved, hvad man skal, hvilken vej man skal gå og sådan noget. Jeg har et mantra til dig, som du kan bruge, som du kan begynde at bruge fra i dag. Du kan eventuelt hænge det op på dit køleskab. Og det er sandhed, fordi jeg mærker det. Så du har mantra nummer to. Nu har du hørt, at jeg er præcis, som jeg skal være, som du også kan hænge op. Og så har du mantra, og det er sandhed, fordi jeg mærker det. Og så er det bare, altså den måde, du så øger din egen fornemmelse på,
fornemmelsen af dig selv. Det er simpelthen ved at handle på, altså stole på det, du mærker. Begynd i det små at stole på det, du mærker, og begynd at handle på det. Begynd at reagere ud på det, ikke? Og så, jeg ved ikke, jeg kunne sikkert hørt den før, det er sådan en meget populær øvelse med et kropsja og et kropsnej. Hvordan føles et kropsja, hvordan føles et kropsnej inde i dig? Og det er jo sådan noget med, jeg kan godt lige hurtigt tage den. Du skal tænke på noget, som du overhovedet ikke kan lide, som du har prøvet før, og det føles ikke særlig godt, og du har ikke tænkt dig at prøve det igen, og du vil ikke prøve det igen, du vil ikke gøre det igen. Prøv så nu at forestille dig, at du skal gøre det. Hvordan føles det i din krop? Hvordan føles det i dit hoved, dine skuldre, måske kæberne, i maven, i dit skød, i din ben? Hvordan føles det i din hænd? Det er et kropsnej. Så skal du tænke på noget, som du rigtig godt kan lide. For mig er det noget som at kysse min kæreste, eller nu sådan en papegøje. Tænk på noget, som du rigtig godt kan lide. Som virkelig, måske får dig noget, eller sådan noget, som du bare elsker at gøre. Hvordan føles det i hele kroppen? Jeg gætter. Og det er et kropsja. Så der er altså et kropsnej og et kropsja, og så er der alt midt imellem, som, og som regel er det alt det midt imellem, der sådan er svært at, svært at navigere efter og mærke. Og ja, og det er bare øvelse, men det der noget, det er sandt, fordi jeg mærker det, og så begynder at handle på det. Det er virkelig vigtigt. det var den første ting, jeg ville dele med dig. Den anden ting, jeg skal dele med dig. Jeg synes, at jeg lige har fået det hele med omkring den her. Altså, det er sådan, jeg lige mere umiddelbart har skrevet, det er det her med, at altså, når din egen fornemmelse for eksempel er svækket, så når du får succes med din karriere og ligesom tjener mange penge og sådan, så er det, når vi ikke kan mærke inden vores kerne, hvad det er, der er rigtigt for os, hvad det er, der gør os lykkelige, så har vi tendens til at gå efter det, som alle synes og synes og mene, at der giver prestige og at ligesom tegn på succes. For eksempel at få et hus og man sidder i Hellerup og bo der. Og det er ligesom ønsket i livet, ikke? Ligesom den ultimative tegn på succes. Når vi er connected med os selv, så går vi efter at bruge vores penge på det, der virkelig gør os lykkelige. Og det her der, altså 15.000 milliarder forskellige ting. Eller lige så mange forskellige ting, som der er folk på jorden, er der, ikke? Som gør os lykkelige. Men selvfølgelig altså den ting, som gør mig lykkelig, er overhovedet ikke den samme ting, som gør dig lykkelig. Det kan være lignende ting, men derfor er der heller ingen konkurrence. Og det der med at få et kæmpe flot hus i Hellerup, kan også være nogens ægte drøm. Og kan også være, at nogen har virkelig gået efter deres hjerte og fået det. Og i så fald, så er det meget nobelt. Det er meget nobelt at følge sit hjerte. Ja, men det er det der med at være selektiv, virkelig at mærke efter, hvad gør mig glad, og så gå efter det at være selektiv, så er der altså ingen konkurrence. Fordi vi vil ikke det samme overhovedet. Nå. Den anden ting, som jeg ville dele med dig, det var... Ja, ej, jeg vil også lige sige med hensyn til egen fornemmelsen, at for ligesom at få en bedre egen fornemmelse, så kan du også gøre det, at du kan begynde at aktivt at spise, eller kommet dig til at spise en kost, som gør dig bevidst. Du ved, sådan rigtig meget sukker og flødekartofler og overspisning af de her ting, gør sådan, at det dulmer, og du ikke sådan bliver så bevidst. Og det er jo meget praktisk i forhold til, hvis du har nogle smerter og sådan. Men hvis du kommer med til at spise en kost, der er bevidst, og som gør dig bevidst, så er det også at din egen fornemmelse, så du bedre, meget bedre kan mærke både dine smerter og den vej, du vil gå. Ikke? Og du er nødt til ligesom at mærke dine smerter.
inden at du kommer videre. Det er et must. Men det er ikke det her, det er ikke det, som det her webinar handler om. Det er også et meget vigtigt must i forhold til, eller sådan grundlæggende i forhold til, at ens sælger øves. Ikke? Det er ligesom at tage tæppet væk, og så altså smide alt det der i skraldespanden, og ikke bare fejde det under tæppet. Der er der. Og man smider det i skraldespanden, det er at mærke det. Det er da det kommer op til overfladen, og mærke det. Giv det kærlig opmærksomhed. Det næste, jeg vil snakke om, det er behovspyramiden. Behovspyramiden. Og der er det jo sådan noget med at opfylde dine basale behov. Ja, der er det sådan noget med at opfylde dine behov. Der skal du simpelthen gå efter, hvad kroppen den vil have, og den befaler dig, fordi den ved bedst. Så, og det er jo sådan, at behovspyramiden er jo selvfølgelig som en pyramide. Og i bunden ligger sådan vores basale behov, som vi har brug for nærende mad, vi har brug for rent vand, vi har brug for nok søvn, vi har brug for toiletbesøg i tide, vi har brug for, vi har nogle seksuelle behov, der skal opfyldes, nogle behov for nærhed. Nu, det er ikke kun i bunden det her, men det er altså alle de ting, som vi har behov for, som vi selv har ansvaret for og sørge for. Så derfor skal du være din egen kærlige mor og din egen beskyttende far og tage ansvar, og så skal du begynde at opfylde de her behov. Og det er sådan, at jo mere kærligt du får opfyldt de her behov i bunden af pyramiden, jo mere er der også belæg for, eller stabilt fundament for, at du får nogle nærende relationer. Kærlige relationer til dine børn, mand og kæreste, veninder, forældre, arbejdskolleger, chef, arbejdere. Sådan så det er også, det er faktisk også med til at give dig godt selvværd. Og det her med, at du tager dig selv så seriøst, at du rent faktisk går ud og tisser, når du skal tisse, og ikke holder i 2 timer, og spiser, når du er sulten og nogle ting, og så går i seng, når du er træt, ikke? Og stå op, når du gider sove med, og gå ud og tage et glas vand, når du er tørstig. Alle de ting er også med til at sende et signal til dig selv om, at du faktisk er noget værd, fordi du bruger den her tid på dig selv, og du tager dig selv så seriøst, at du faktisk opfylder dine behov. Jeg kan lige læse op her, men det er klart, hvis du spiser pizza og cola nede i bunden af pyramiden, ikke? Så det er klart, at så vil, hvis bunden er bygget op af lort, Og så vil du også have større tendens til at få lorte relationer og lorte arbejde, lorte uddannelse. Kan du se det? Ja. Og lorte selvværd, ikke? Ja. Jeg kan lige sådan læse op det, som jeg har skrevet på til behovspyramiden, som du lige så godt kan gå i gang med at gøre. Det er ret omfattende. Nærende mad og rent vand. Søvn, toiletbesøg, nærhed, kærlighed, seksuelle behov, bolig, altså hvordan du vil bo, tøj, der passer dig, det vil sige ikke fem vinterjakker, men en ordentlig vinterjakke til vinter, ikke? Og sko, der passer dig og sådan nogle ting, ikke for små sko og ikke sko, der klemmer og sådan noget. Så du skal altså bruge penge på tøj til dig selv. Ja. Økonomi, det er det der med 15 tasker, det behøver du ikke. Så vær selektiv og køb i stedet for den bedste taske. Økonomi, læge og tandlæge, besøg, personlig pleje, skønhed, uddannelse, altså der giver mening for dig, beskæftigelse, så dit liv giver mening, og realisere dig selv, nærende relationer med din egen kærlige mor og din egen beskyttende far. Det var ting nummer 2. Jeg har en tredje ting til dig i dag, som jeg vil dele med dig. Du her. Og den her tredje ting, som jeg vil dele med dig i dag, det er, at du skal give dig selv opmærksomhed, tid og nærvær. Og det kan gøres meget, meget, meget konkret. Og den måde, og grunden til, at du skal gøre det, det er fordi, at når du giver dig selv opmærksomhed og tid og nærvær og ro, giver dig selv tid til at lave mad i ro, når du giver dig selv tid til at spise i ro og nydelse, så signalerer det til dig selv om, at du er det værd. Og dermed begynder andre mennesker automatisk
reagerer på dig med, altså som om du er mere værd. De begynder at tale anderledes til dig og tale pænere til dig og sådan, fordi du netop behandler dig selv rigtig pænt. Det er altså noget, som spreder ring i vandet, og alt det du konkret kan gøre, det er sådan noget som at, når du, hver gang du vasker dine hænder, det gør du jo nogle gange om dagen, så gør det virkelig med opmærksomhed og kærlighed. Vær nærværende og mærk virkelig håndfladerne kærligt mod hinanden. Og vær blid. Vask hænder på en blid måde. Det samme, når du vasker hår, så vask hår på dig selv. Blødt og blidt og kærligt, som om at du vasker hår på din baby eller på en kærkommen elsker. Så behandle dig selv som en kærkommen elsker. Og det gælder også altså alt muligt, når du, den måde, du tager sko på, inden du går ud døren, den måde, du drikker din te på, så du ikke brænder dig, men gør det billigt, ikke?